military. Jeg elsker military, men det er en skam, det sidste dag med Sunny. I morgen skal jeg allerede hjem, og så skal jeg i skole igen. Jeg vil virkelig ikke tilbage. Jeg savner det. Jeg vil allerede savne det her. Bare ved tanken om, jeg skal væk, savner jeg det. Men det bliver nødt til at være sådan. Det er ret tidligt, vi skriver det, og Sunny allerede vil blive stålet op. Da military bliver allerede på en gang. Så jeg må hellere komme hen til ham og opvarme. Hej Sunny. Er du klar til sidste gang, jeg skrider på dig? Jeg kommer til at savne dig sådan. Det bliver et mareridt uden dig. Ja, det gør det. Ane er rolig. Du kommer til at se ham i ferierne. Du kan altid komme på besøg igen. Tak, men det er bare ikke det samme. Det forstår jeg godt, men du må hellere skynde dig. Alle andre er allerede ved at opvarme. Ja, jeg forstår det. Vi må tage os sammen og nyde sidste dag sammen. Det er nemlig rigtigt, Ane. Jeg har skridt derned. Der er der ingen spring til opvarmning. Det er en dårlig ting, men det har de ikke på den her bane. Du er nødt til virkelig at sådan være klar i springene, for du kan ikke varme op med spring. Du er nødt til at varme godt op med lidt galop og meget trave i dag, for ellers bliver simpelthen ikke varm nok i benene. Er det forstået? Ja. Hvorfor er der ikke nogen spring derned? Det er da virkelig latterligt. Ja, det er latterligt, men det er sådan, det må være. Så er vi her. Wow, det er en kæmpe bane. Ja, men nu skal du også tænke på, at der er rigtig mange, der skal stille op i dag. Ja, du har ret. Så snart du kommer på banen, så begynder du at trave, okay? Ja, det skal jeg nok. Og husk, bare virkelig være hård. Du skal varme op i en halv time i dag, fordi der ikke er noget spring. Så okay, begynd at trave nu. Og så gør det pære, når du føler for det. Okay, det skal jeg nok. Og pas på alle de andre, fordi vi er virkelig mange på banen i dag. Ja, det skal jeg nok. Super, Ane. Og husk, du må gerne lave nogle øvninger ned og langsiden, for du ligesom for aktiveret hans ben godt. Prøv her. Okay. Bare fuld gas. Dygtig. Godt, Ane. Og bremse ham igen. Dygtig. Super godt, Ane. Du får virkelig varmet hans muskler godt op. Det er rigtig godt arbejde. Er jeg ikke ved at være færdig med opvarmning? Jo, alle andre ved det hen nu, så lad os skridte det hen. Okay, dygtig dreng. Ane, husk at passe rigtig godt på derude. Det er ikke ligesom da vi øvede. Der er mange flere mennesker her, du kender ikke banen. Så virkelig husk at passe på. Det skal jeg nok. Held og lykke. Vi følger med dig på den der kæmpe skærm, som du ved, jeg har fortalt om. Tak. Vi ses, når jeg er færdig. Rytter, værsgo og rid. Kom så, vi kan godt. Og vi skal bare passe på alle andre rytter. Det handler ikke om dem. Det handler om os. Okay? Så lad os vinde det her. Ikke kun for os, men for Emma. Vi skal vise en kanon udvikling, vi har lavet sammen. Og min far, så jeg måske kan få dem med hjem, eller de kan lave en stald et sted i byen. Det kunne være en kæmpe oplevelse. Så lad os vinde det her. Du er så god, dreng. Du er virkelig dygtig. Er du klar? Dygtig. Indtil hvor jeg vil ikke lave nogen fejl. Det kunne ikke være bedre. Okay. Det ser ud til, at der kun er et par stykker der foran os. Så vi skal bare blive ved med at gøre sådan her. Så kan vi godt vinde. Dygtig dreng. Du gør det så godt. Bare fortsæt. Dygtig. Okay, vi har indhentet et par stykker. Der er kun et par stykker foran os nu. Du klarer det så godt, skat. Fortsæt. Dygtig. Roligt ned ad bakken. Dygtig. Og rundt i svinget. Vi skal ikke ride ind i busken. Det kan bare gå galt, hvis der er tårne. Dygtig. Okay, jeg kan se, at der er nogen, der rider igennem der. Lad os tage chancen at gøre det. Bare du ikke kommer til skade. Dygtig! Okay, jeg tror snart vi er i mål. Det har godt nok også været et langt løb indtil videre. Dygtig! Okay, jeg kan se, den første er i mål nu. Okay, dygtig. Okay, ja, den første er i mål. Jeg kan høre, de jubler. Vi er der snart. Kom så! Du er der snart. Du kan godt, Sunny. Dygtig! Jeg kan se målen. Kom så! Dygtig, dreng. Du gjorde det så godt. Dygtig. Super godt, Ana. Folk er stadig ved at komme i mål, som du kan se. Du gør det så godt. Tillykke. Du kom vist ind som en 6. plads. Virkelig. Dygtig, Sunny. Lad os skubbe og skridte ham af. Ja. Du var simpelthen så god. Nu skal du bare ind i boksen og slappe af. Og så er der præmieoverrækkelse i morgen. Og så skal jeg hjem igen. Det bliver bare så hårdt, og jeg kommer til at savne dig så meget.
Det bliver en god dag i morgen, håber jeg. Bare vi vinder, så skal det nok blive godt.